Skriv en tydelig titel, der får dine kunder til at føle sig særlige. Angiv, at kampagnen kun er gyldig i fødselsdagsperioden, og fastsæt perioden for brug af belønningen. Brug et iøjnefaldende og sjovt ikon og en passende farve til fødselsdagskampagnen. Vælg enten cashback eller et belønningskort til fødselsdagsbelønningen og angiv betingelserne for brug. Vælg en filial, når du giver et belønningskort. Filialvalg er ikke tilgængeligt for cashback-belønninger. Kontroller alle kampagnedetaljer og aktiver fødselsdagskampagnen. Nogle indstillinger kan ikke ændres efter aktivering.